Verdens første farvel-app, så lyder beskrivelsen af appen, som går under navnet Personlig Slutning. Og den kom på markedet i går. Den er dansk, og så er den opfundet af dig, Jette Lund fra Holstebro. Velkommen i P4 Morgen. Tusind tak skal du have. Det er jo en farvel-app til livs sidste stunder. Hvad er det, den kan? Jamen, det er en app, så du kan egentlig sige et farvel ind i fremtiden. Synes jeg vil gerne bruge det udtryk. Det handler om, at du måske har fået en alvorlig besked, at du er blevet syg, og måske skal du ikke være her i forhold til fremtiden. Så har man nogle børn, som man tænker, jamen de skal måske konfirmeres om 3 år. Kunne jeg lægge en tale ind? Kunne jeg sige farvel? Kunne jeg sige, give dem noget med på vejen? Og hvis man får sådan en vigtig besked, så kan man jo også sige, jamen dine børn har en alder nu. For eksempel så har jeg min egen datter, hun er 10 år gammel. Jeg kan jo sige noget til hende nu, som hun mentalt, kognitivt ikke kan forstå, som jeg gerne måske vil sige til hende som voksen. Den dag hun måske skal giftes eller have nogle andre udfordringer i sit liv. Hvordan virker den så? Altså, du kan indtale de her beskeder, og så kan man sende den til den person, eller hvordan fungerer det derfra? Jamen det egentlig kan, det er, at man kan både lægge skrift ind, og man kan lægge film ind, og man kan lægge billeder ind, og man kan indtale historier. Så den kan faktisk rigtig, rigtig mange ting. Og det man så gør, det er, at man simpelthen får en kode, og der bestemmer, hvis det er min app, så bestemmer jeg, at den dag jeg er væk, så har jeg 3 eller 4, som jeg tænker, der skal have en kode. Og hver af de 3 eller 4 koder, som jeg uddeler, vil så have mulighed for at gå ind og lukke den del af appen op, som jeg har bestemt, at de skal kunne se. Det vil sige, hvis det er mine egne 4 børn, jeg snakker om, så kan hver især af dem have en del af appen. Men de kan ikke nødvendigvis se hinandens ting, som jeg lægger ind til dem, fordi det bestemmer jeg nemlig, om de skal have mulighed for at se, hvad jeg lægger ind til dem som søskende. Ideen til den her app, den er jo ikke kommet ud af den blå luft. Den er jo opstået som del af dit arbejde. Hvordan det? Jamen, jeg arbejder til daglig som skoleleder her i Holstebro Kommune, og udover det, så har jeg startet en bedemandsvirksomhed også, og det er sådan en sammensurium med rigtig mange ting, som jeg har oplevet. Det er sådan lidt en praktikertype, at når jeg oplever noget i mit liv, så skal jeg ligesom gøre noget ved det. Jeg har sådan en iværksætter-drive, og jeg oplevede faktisk på mit arbejde, at der var nogle børn, hvis forældre, der var en forælder, der døde, og jeg havde jo nogle mange samtaler med det her barn bagefter, som jo selvfølgelig havde et frygteligt savn. Og bagefter har jeg mødt dem, det er en del år siden nu, men hvor de sådan har givet udtryk for, bare jeg havde haft, bare min mor dog havde sagt, bare jeg havde haft noget fra hende, eller bare den der opskrift, hun havde på pandekager, den kan vi ikke finde, vi ved ikke, hvor den er henne. Der er nogle ting, som man kan overlevere, eller som en datter lærer af sin mor, og man far giver videre til sin søn, som er vigtig viden. Det er sådan den der overdragelsesting, som man måske ikke får med, hvis man af en eller anden årsag skal herfra alt for tidligt. Og der tænkte jeg, det kan jo ikke passe, at man ikke kan få den her mulighed. Jeg synes, det var helt forkert. Vi kan så meget teknisk. Og så er der en lille sjov historie bagved, fordi min mand, han underviser til daglig i design-apps nede på TK i Herning. Og vi sad sådan ved aftensbord, og jeg sad med den her samtale i baghovedet, og sådan skulle lige have den luftet ud, og så siger jeg til min mand, det kan da ikke passe, at man ikke kan lave sådan en app her, der kan det her, så du kan lægge de her ting ind, så du virkelig kan få sagt farvel, og så du kan få gjort de ting, du gerne vil, inden du skal herfra. Og så rejste han sig fra bordet og gik ud i haven, og jeg tænkte, hvad skete der lige her? Det var jeg blev sådan lidt forskrækket og tænkte, og så kom han ind igen, og så sagde han, det er da lige godt pokkers. Jamen, hvad mener du? Ja, det er mig, der underviser i det her til daglig. Det er mig, der har forstand på alt sådan noget teknik, og så er det dig, der får ideen. Det er simpelthen ikke i orden. Og det har vi grint lidt af siden, fordi jeg har ikke overhovedet spor forstand på teknik eller teknologi i den her stil. Men nogle gange så er det tilfældighed, der mødes omkring sådan noget her, og som sagt, så er det en oplevelse af livet. Jeg tænker, at vores liv er så værdifuldt, og det er rigtig vigtigt, at vi også tør tale om det her med døden. Fordi hvis man får den her, jamen hvordan er det så, jeg gerne vil have fået sagt farvel til min familie? Er der nogle ting, som der faktisk er rigtig vigtige, de skal vide bagefter? Ja, nu tager du jo netop fat på noget, fordi det handler jo om de sidste timer måske, men man kan jo også gøre det i god tid. Altså, hvem er det, der skal bruge den her app, og hvornår er det, man skal gøre det?
Jamen, vi har lige nu en god dialog med Hærens Konstabel- og Korporalforening, HKKF, som er interesseret i den her app. Og det er jo fordi, hvis man skal udsendes som professionel soldat fra Danmark, så skal man faktisk aflevere et brev til sin oberst, inden man tager afsted. Og det brev, det er der ikke ret mange, der ønsker at få, fordi hvis man får det brev, så er det fordi, man er afgået ved døden, mens man er i tjeneste. Men her tænker vi faktisk, at appen kan være et rigtig godt redskab. For det første, så skal man faktisk skrive hver gang, man sendes ud, og man har måske ikke helt mulighed for, nogle gange kan det godt blive lidt hastigt, eller sådan, ikke får man måske helt tænkt noget igennem. Men med den her app, der kan du faktisk gå ind og redigere den igen. Du kan gå ind og lukke den op for hver gang, du skal afsted, og så lave den på ny. Så der tænker vi da helt klart, at det er et rigtig vigtigt redskab for vores udsendte soldater, at få sådan et moderne teknologisk redskab, som er brugbart, og som de faktisk også, hvis de sidder dernede på tjenesten, kan komme i tanke om, der var noget her. Hvis man har fået en oplevelse dernede, for tit så er det jo sådan, det er først, når vi bliver forskrækket på døden, at vi egentlig kommer i tanke om, der var nogle ting, jeg skulle have afleveret her, der var noget, jeg skulle have sagt, eller der var noget, jeg ikke fik gjort. Det vil jeg gerne have nogen til at gøre for mig. Så kan man faktisk, mens man sidder nede og er udsendt, gå ind og lukke appen op igen og få lagt den på, hvis man kommer i tanke om noget, man synes, man har glemt der. Og det synes jeg er rigtig vigtigt. Altså, jo bedre du kan lave, jo mere information du kan give videre, jo bedre er det, tænker jeg. Og det kan den her. Det handler rigtig meget om følelser. Jeg bliver helt rørt over det her og tænker, hvad ville der stå, hvis jeg skulle lukke sådan en op en dag? Men det handler jo også lidt, der er også lidt forretning i det. Hvilke forventninger har du til sådan en app her? Jamen, vi har jo udviklet den. Altså det her, det har været en meget, meget svær app. Det har været en af de vanskeligste apps at lave, og vi har ikke helt selv lavet den. Sandheden er, at vi har samarbejdet med Virtual Lab nede i Esbjerg, fordi den har været så kompliceret at lave den her app. Og det har faktisk taget et helt år at udvikle den. Det har været en rigtig svær proces, og nogle gange har vi lige været næsten ved at opgive på det, men er heldigvis nået i mål med den nu. Så den er faktisk gjort sprogkonvertibel allerede nu, fordi man har en stor forventning om, at markedet også breder sig ud over Danmarks grænser. Og vi har faktisk allerede meget stor interesse fra andre lande også. Tak for besøget, Jette Lund, og for den her rørende historie om, hvordan man kan give et sidste farvel til sin kære. Selv tak. Den kan fås i en gratis light udgave, og ellers så skal man jo altså ind der, hvor man ellers plejer at købe sine apps til sine mobile ting og sager, hvor man putter appsene ind.